Hej alle sammen, og velkommen til den her video her. Jeg er et sted, der hedder Storbjerg. Og som I har set på titlen, så er det papiret bestemmer, hvilke dyr jeg skal finde. Og det er simpelthen fordi, at jeg har et æske med nogle papir i. Vi kan vise her. Der er cirka 12 papir. Jeg skal finde 3 dyr. Og der er et sværhedsgrad, altså det er virkelig... Der er en, hvor der står at finde en bille, og så er der andre, hvor der står at finde en havørn. Så det svinger lidt. Men det er selvfølgelig dyr, jeg kan finde herude, som jeg har set herude før. Så ja, jeg har set en havørn herude før. Der er en, der har lavet en rede, så ja. Og undskyld for vinden. Det er sådan lidt i dag. Men og for at gøre det værre, så kommer det til at regne. For at se himlen. Det ser ikke så godt ud. Og så har jeg heller ikke nogen ting ud over en kamerataske med til mit udstyr, altså til at filme. Så har jeg intet med til at sådan hjælpe mig med at finde dyrene. Lad os lige se, hvad jeg har med. Så jeg kan vise jer, at jeg ikke snyder. Det er desværre godt med en hånd, det her. Men så det her er min kamerataske. Jeg har sådan en ting her til at sidde på ryggen. Så har jeg mikrofonen til min telefon, hvis jeg min kamera løber tør for strøm. Jeg tror ikke, det gør. Det kan holde til 12 timer. Så har jeg lidt mere sådan ting, der kan sidde på tripods. Tripods, de er der. Den her, det er hvis jeg skal sætte kamera op på, fordi at, den, jeg holder kamera på lige nu, den kan ikke stå oppe. Så den kan jeg bare skrue på her, og så kan I stå, og så hvis, ja, så har jeg det flere af dem her. Så ud siden, der har jeg lidt ekstra ting. Jeg har nogle ting til at holde kamera fast med, og sådan noget. Så, yes. Og her, i den her side, der har jeg en til af de her, og noget lys, hvis det bliver mørkt. Den er virkelig god. Og nogle ting til at sætte på lyset, så det kan blive forskellige farver og sådan noget. Så ja, mega fedt. Nå ja, så har jeg glemt, at jeg har også ekstra batterier med. Et batteri kan holde sig til 4 timer. Jeg har et her i, der har fuld procent, så det er 4 timer, og så har jeg 2 med ekstra, det er 12. Så ja, jeg har lidt med. Og det kamera, jeg filmer på, det er et Osmo Action 5, hvis I skulle ændre jer over det. Så ja, det er egentlig det, jeg har med. Og så har jeg ikke rigtig andet med. Jo, så har jeg min telefon med, den er i min lomme. Så ja, så har jeg ikke mere. Så jeg har intet at finde dyr med, eller noget som helst. Jeg skal bare klare mig med min kamerataske og mine hænder. Så ja, lad os komme i gang. Nå, nu kan det stå selv, jeg har lige taget tripod på. Nu skal vi lige se, hvilket dyr jeg skal finde som det første. Og lad os håbe, vinden ikke blæser de her 12 papirer væk, jeg ved det ikke rigtigt. Men her er de i hvert fald, så jeg skal kigge. Og der er vist flest svære, end der er gode. Og hvis jeg ikke, jeg glemte at sige, at hvis jeg ikke kan finde det her dyr, så bliver jeg nødt til at klare en udfordring, så jeg finder på, hvad det er. Men nu skal vi se, hvad det er, jeg skal finde. Nej! Første dyr, det er en havørn. Jeg skal finde en havørn. Jeg tror, det tager mig en time at gå hen, der hvor jeg har set en havørn. Nå. Ja. Det var lidt irriterende. Den skal i lommen, fordi jeg så kan jeg ikke tage den mere. Ej, hvor nederen. Nu håber jeg, den er der. Jeg er ikke sikker, at I kommer til at se den i så god kvalitet, for det her kamera har ikke så godt zoom. Jeg tror, jeg tager den. Så ja, jeg tror, jeg filmer med min telefon, hvis jeg ser den. Men jeg tror lige, jeg henter min cykel, og så kører der hen. Vi ses, når jeg er derhenne. Jeg var lige ude og cykle på vej til havørnen, der hvor den har reddet. Men så fandt jeg lige det her. En kæmpe klump af svampe. Mega sejt. Okay, nu er vi her. Lige bag mig, der er træet, hvor den sidder i. Og jeg har ikke kigget endnu. Håber, den er der. Nej, det er der ikke. Pis. Den plejer at sidde på en gren. Lige derude. Den, der går lidt ud af. Der plejer den at sidde. Så skal jeg klare en udfordring. Kigger lidt videre til, om den er der. Men vent. Sidder den der ikke? Jo, den sidder der. Den sidder der. Men jeg tager lige min telefon frem. Der er bedre at zoome på. Den er virkelig svær at se. Derude i træet, der hvor den der gren stikker lidt ud, så lige der, hvor den fik ej.
ved det træ, der lige stikker op sådan, der sidder den helt inde i. Jeg ved ikke, om I kan se den. Kæft for fedt. Åh, det var også bare lige en halv time kørsel, jeg har kørt for at se den. Mega fedt. Så vi den. Jeg ved ikke, om man kan se det på kameraet. Det kigger jeg på, når jeg redigerer videoen. Men den var der. Så, det var mega fedt. Nu skal vi prøve at trække en til sædel, og så se, hvilke dyr det er. Sådan der, så vi kommer ned og sidde. Jeg har fundet den her frem igen. Jeg tænker lige, vi ryster her en gang. Og så holder jeg mine øjne væk, og så trækker jeg. Jeg håber ikke, det bliver en svær en igen. Så giver jeg herop. Jeg har også skrevet sådan noget fireben på, og det er jo efterår, så de er gået i hi, så... En skolopenter. Jeg er ikke så god til at skrive, men der står skolopenter. Og det er stadig rigtigt. Ja. Lad os gå ud og lede os til en skolopenter. En stenskolopenter. Jeg er lige kommet ud til et sted, hvor der er masser af de her døde træstammer. Og det her, at skulopenter elsker at gemme sig. Eller stenskulopenter. Hvad man nu vil kalde dem. Der er lige råden, der er dødt. Så der var en. Det her lille dyr. Hvad er den? En mega flot. Der faldt den ned. Det her. Mega flot. Stenskulopenter. Det var ikke særlig svært at finde det. Jeg til det her spot, hvor der er en masse døde ting. Nu skal jeg finde det næste dyr, jeg skal prøve at finde. Og det sidste dyr, jeg skal prøve at finde. Så lad os finde et godt spot og gøre det. Så nu er vi kommet et lidt andet sted her, men det tog mig helt præcis en halvanden time at komme herhen. Fordi at der var en far og en søn, der var ude at cykle. De så, at jeg var i gang med at filme, så ville de lige have nogle simple spørgsmål omkring, sådan, hvordan det er at starte en YouTube-kanal og sådan noget. Fordi at sønnen havde nemlig selv overvejet at starte en YouTube-kanal, og så forklarede jeg ham, at selvom det ikke går så godt i starten, så skal man stadig prøve og prøve, ikke? For det er jo ikke alle, det lykkes for, fordi at de bare giver op med det samme, fordi den her video har fået én visning, så det gider jeg ikke længere. Sådan er det for mange. Så man skal blive nødt til at sådan arbejde med det jo, ligesom jeg gør. Virkelig kæmper hårdt for det. Men så jeg forklaret lidt om det, og sådan, hvad jeg lavede om YouTube og sådan noget. Altså. Men vi skal videre, og jeg har et lille frist her til sidst. Det er jo det sidste dyr, jeg skal finde. Og der har jeg tænkt, at jeg har to. Jeg kan trække to, hvis jeg har lyst. Hvis jeg trækker den ene, og det bliver sådan et skovfirben, ikke? Så er det jo lidt nedad for mig, for jeg kan ikke finde et skovfirben her om efteråret. De er gået hi. Det er jo umuligt, næsten. Så har jeg tænkt mig, at så vil jeg prøve lykken og tage et til, eller trække en til. Og så hvis jeg får et til dårligt dyr, så er det bare ærgerligt. Eller et til svært dyr at finde, så er det bare ærgerligt. Og så bliver jeg nødt til at prøve at finde det. Men nu skal vi prøve at trække. Så jeg håber, I har forstået det. Jeg må ikke kigge. Det går sådan her. Så har vi en sædel her. Åh nej, hvad er det? Wow, en regnorm. Jeg tror, jeg prøver lykken og tager en til sæd. Og så nu, hvis jeg trækker et dårligt dyr, så er det jo bare ærgerligt. Jeg har ikke lyst til at finde en regnorm, det kan jeg aldrig. Altså, det er ikke særlig svært. Så. Jeg håber på en hjort. Jeg har også skrevet hjort på. Så jeg håber på, at måske jeg kunne finde en hjort. Så. Fordi det er mega fedt dyr. Der fandt en sæd ud her. Nå, okay. Nu har jeg blevet. Så prøver vi. Så den her. Og jeg lader jer se først. En sno! Nej! Og som I nok ved alle sammen, så det er jo blevet efterår, og sno er også gået i hi. Næsten alle krybdyr, eller alle krybdyr er gået i hi her om efteråret, fordi det er sådan her for koldt. Men jeg vil tage hen og lede efter en sno. Jeg tror ikke, jeg kommer til at se en. Det gør jeg sådan næsten. Jeg er næsten 100% sikker på, at jeg ikke kommer til at se en. Men vi kan jo hen alligevel for at se. Så jeg har ikke brug for den her længere. Lad os komme hen og se, om der er en sno. Okay, så vi kommer frem til stedet. Jeg tror ikke, det kommer til at være nogen sno. Nu prøver vi at kigge. Marker også sådan noget. Prøver vi at gå her. Og vi skal bare se en sno. Vi skal ikke røre den eller noget, som helst, for jeg ikke kan det på. Så jeg har intet med, jo. Og den der strøm. Der er ikke noget.
Nå, der er ikke nogen snor. Jeg har fundet på en straf. Den har jeg tænkt på, at mens vi har kørt her. Jeg kører lige Netto på vej hjem, fordi at jeg skal hente noget. Og det, jeg skal hente, det er verdens stærkeste nudler. Og dem skal jeg så prøve at spise nogle af. Jeg tror ikke, jeg skal spise alle sammen, men bare prøve nogle, hvis det stadig er i Netto. Jeg ved det ikke. Jeg har hørt noget om, at man ikke må sælge dem i Netto længere. Så nu ser vi, om de er der, ellers må jeg finde på noget andet. Nå, jeg er kommet hjem efter, at jeg har brugt 4 timer ude i skoven. Og det har været virkelig fedt. Virkelig hårdt også. Ja, det var virkelig sjovt. Jeg fandt også en hel masse andre dyr, det var derfor, det tog så lang tid. Fordi jeg sagtens brugte en halvanden time på at finde en masse dyr. Men jeg fik snakket med mennesker, jeg fik set nogle andre dyr, jeg fik set nogle hjorte og sådan noget. Så det var mega fedt. For det er virkelig, virkelig fedt. En fed oplevelse at gøre. Men jeg fandt ikke sådan nogen. Så, og nede i Netto, der havde de ikke rigtig de der verdens stærkeste nudler. De er blevet lovlige i Danmark, eller dem må de ikke sætte længere, fordi at der er nogen, der har fået allergier og er kommet på hospitalet, fordi de var så stærke. Så det gjorde mig også lidt bange, men det var der ikke, så jeg har fundet på noget. Og jeg fandt de her wasabi-nødder. Ja, dem har jeg lyst til at lave en smag. Eller, det har jeg ikke. Jeg tænker, at vi har en håndfuld. Okay, det lugter wasabi. Okay, her har vi 6. Så har vi 6 af dem her. Yes, så dem tænker jeg bare, at jeg skal i gang med at spise. Jeg tager ikke. Okay, 2, 1. Jeg kommer helt op i min næse. Det gode ved wasabi er, at det går hurtigt over. Ja. Så hold da op. Dem rører jeg aldrig igen. Åh, det var virkelig ubehageligt. Ja, det var ikke særlig fedt. Men ja, jeg gjorde det. Og det var det, sådan det er. Hvis I kunne tænke jer at se en par 2 af det her, så bare smid et like og subscribe. Hvis vi kan ramme, lad os sige 5 likes på den her video, så gør jeg det igen. Så ja. Så det håber jeg, vi kan ramme. Så hvis vi får 5 likes, så gør jeg det igen. Men ja. Og så gå ind og subscribe til min fætter. På YouTube, han, det er ham, der redigerer de fleste af mine videoer. Og det sætter jeg virkelig stor pris på. Og han kan også lige komme ud og filme sammen med mig. Så det er jo også virkelig, virkelig fedt. Så gå ind og følg ham på YouTube. Han hedder bare Rafael. Ja, der var link i beskrivelsen, tænker jeg. Så ja. Men det var alt for den her video. Husk at smide like og subscribe, og så ses vi bare i næste video. Hej hej.